tager noget. Nå, men jeg gør den. Jan? Ja. Nå, jeg har fundet ud af noget med det der Zumba. Har du fundet ud af noget Zumba? Jeg ved, der er nogle hold, hvis der er Rebecca vil gerne komme, men jeg skal ikke. Okay. Men der er hold, hvor der er plads. Okay. Hvor er det henne? I Kortcenteret. Hvad er det, Jan? Zumba. Zumba. Du er stadig godt starte til Zumba, ikke? Godt. Jeg skal starte til Disco, ikke? Du skal være helt stiv, når du skal danse. Det ved du godt, ikke? Ja. Det der fik jeg lige at filme det der. Jeg er så glad i dag. Jeg er så glad i dag. Og vi bliver... Hvad? Du lægger det ikke ind, vel? Jeg lægger det inde på Facebook, selvfølgelig. Det er faktisk ikke sådan noget fjæsen med det. Ikke sådan der. Nej, ikke igen.